Lad os alle bede. Herre min Gud og redningsmand, jeg råber til dig dag og nat. Lad min bøn nå frem til dig og lyt til mit råb om hjælp. Min sjæl er tynget af problemer, jeg befinder mig på gravens rand. Man betragter mig allerede som død, et menneske, der har mistet sin kraft. Man ser på mig som et lig, der ligger i sin grav, som et menneske, der snart bliver glemt og ikke længere nyder godt af din hjælp. Du har kastet mig i det dybe hul, i den mørkeste afgrund. Din straf tynger mig til jorden, skyller mig over i brændingen. Du har fået mine venner til at forlade mig, og du har gjort det, som, så de væmmes ved mig. Jeg er fanget og ser ingen udvej. Mine øjne er matte af fortvivlelse, o Herre, dagen lang råber jeg til dig. Rækker hænderne op til dig i bøn, må du gøre underværker for de døde. Står de op af graven for at lovprise dig, vil de døde fortælle om din nåde. Forkynder man din trofaste i dødsrigets mørke, ved afgrunden opleve din under. Huskes din godhed i glemsens land. Herre, jeg råber til dig om hjælp. Hver morgen stiger mine bønner op til dig. Hvorfor har du forkastet mig, Herre? Hvorfor skjuler du dit ansigt for mig? Jeg er hjælpeløs og døden her. Fra min ungdom plader rejsen. Din straf overvælder mig. Så jeg ved at gå til at angst. Som en malsom vivler den omkring mig, slår sammen om mit hoved. Mine venner og min familie har forladt mig. Mine bekendte har efterladt mig i mørket. Kære Gud, vi takker dig for den her morgen. Tak fordi, at selvom som i denne, det vi lige har læst nu fra Guds ord, det kan være svært, livet er svært at forstå, så takker vi for troen. Vi takker dig for den tro på dig, som du har givet os. Tak fordi vi kan lov til at læse dit ord. Tak fordi vi kan få lov til at samles her i den her kirke på den her dag. Tak fordi vi kan være kirke, vi kan mødes frit. Tak for gaven, det er at få lov til at kunne mødes. Herre, vi beder nu for de kirker rundt omkring i verden, som ikke har mulighed for at mødes frit. Vi beder for nordkoreanere. Vi beder for folk i Kina, Iran, mange andre lande rundt omkring i verden, hvor det ikke er frit at gå i kirke. Så Herre, hjælp os til at være for altid taknemmelig for at kunne mødes frit i en kirke, uden at skulle frygte politi og agenter og andet. Gud, vi takker dig. Vi takker dig for den her dag, og vi lægger alle dine hænder. I Jesu navn. Amen. Preben. Lyden er lidt... det kan være, det er min stemme, der er meget høj i forvejen. Men i dag har jeg lyst til, at vi læser. Vi skal sammen dykke ned i, hvad Gud siger til os, fortæller os om ordet tro. Vi har alle mulige forskellige tanker omkring tro. Der er tanker om tro, fordi at den moderne kultur har blandet sig sammen med mange, på mange forskellige måder. Hvis du spørger en dansker, hvad er tro, så vil der komme mange forskellige ting frem. Men hvorfor er troen så vigtig for mennesket? Hvorfor er troen så vigtig for det kristne menneske? Det skal vi kigge på i dag. Vi skal starte med at læse fra Romerbrevet, kapitel 10, vers 8-11. Vers 8-11, som har noget vigtigt at skulle fortælle om netop det, vi kalder tro. Når man har brugt 10 år af sit liv, 7 år faktisk, på at studere Bibelen på teologistudiet, så har man rigtig mange meget nørdede fortolkninger af, hvad tro kunne betyde. Men i en dagligdags, for os dagligdags folk, som ikke har nørdet på et eller andet lille kammer på et bibliotek i 7 år og har læst græske og hebraiske tekster, så synes jeg, at Romerbrevet kapitel 10, vers 8-11 fanger, hvad betydningen tro er. Skriften siger nemlig, du kender allerede budskabet. Det er dit hjerte, det er i dit hjerte og på dine læber. Og det er netop det budskab, som om tro vi forkynder. Hvis du ærligt kan sige, at Jesus er Herre i mit liv, og hvis du i dit hjerte tror på, at Gud oprejser Jesus fra de døde, så får du det evige liv. Gud accepterer og giver evigt liv til alle, som har troen i hjertet, og med munden bekræfter Jesus som deres Herre. Skriften siger også, at de, der tror på ham, vil ikke blive skuffet. Amen. Der kan være alle mulige tanker om tro, misforståelser om tro, oplevelser af tro, som er interessante. Vi er i en pinsekirke, men der er baptistkirker, der er folkekirker,
og der er alle mulige forskellige menigheder, måder at gå i kirke på, som jeg synes er yderst smukke, som jeg synes, der er dejlige, og som fascinerer mig dybt. Det er rørende, og jeg må indrømme, at vores internationale gudstjeneste i Halsskov Kirke har givet mig en masse ting at tænke over. Det har faktisk rørt mig dybt. Jeg synes, det er så smukt, at vi kan sidde i en kirke og i Halsskov Kirke og være forskellige menigheder, og lige pludselig bryder den afrikanske menighed ud i dans og sang, og danser og synger, og så så er der nogen, der spiller musik, og så der kommer Anne-Katrine op og deler et ord, og så er der klassisk musik, og så er der moderne musik, og det rører mit hjerte, min sjæl, det rører min tro rigtig meget. Og min mål i dag, det er, at vi hver især må gå hjem og sige, hvor er jeg i den her trosvandring? Hvad føler jeg? Hvad oplever jeg, troen på Jesus er? Og hvad er det? Hvorfor er det vigtigt at tro? Og måske også udfordrer jeg til at sige, er der egentlig en rigtig måde at gå i kirke på? Er der egentlig en rigtig måde? Skal der være vild musik? Skal der være stille musik? Skal der være råben og skrigen? Eller kan man også gå stille i kirke og stadigvæk følge den samme Jesus? Måske at vi hver især kan gå hjem i dag med den tanke, så vil jeg være utrolig glad. Men for at vende tilbage til misforståelserne, så kan der blandt andet være en kristen misforståelse om, at når vi bliver kristne, når vi får troen i vores hjerte, så vil vores liv være uden problemer. Så lige pludselig får vi et perfekt arbejde. Blandt andet har der været en tros retning, hvor det har været noget, at vi skal name it and claim it. Vi skal sige det højt. Vi skal tænke os til rigdom. Vi skal, hvis jeg beder rigtig hårdt for en bil, en lækker bil, så får jeg den Ferrari, jeg altid har ønsket mig. Hvis, og jeg har set det med mine egne øjne, en mand, hvor der kommer folk ind og kaster penge ud over den mand, som var i pengeproblemer. Han var dækket til af penge. Og så, når han så rejser op, så vil han så blive rig for altid. Det er rent faktisk en misforståelse, en misfortolkning af det bibelske budskab. Og er det virkelig det, troen handler om? Er det virkelig det at være kristen, at det handler om det? Jeg kan huske en historie fra mit egen liv i Sydkorea, hvor vi startede gadearbejdet med gadens folk. Vi vandrede rundt på gaderne, og nogle gange mødte man de helt vildt fantastiske kristne mennesker, som ikke havde noget sted at bo. De sov på gaden, de havde ikke noget tøj, de spiste ikke. Men når du snakkede med dem om, hvad tro det var, så kunne du mærke branden i deres hjerte. De manglede ikke noget. De manglede ikke noget. De var rigere, end jeg overhovedet kunne drømme om at være. De havde det i deres hjerte. Og det udfordrer en vestlig person. Det udfordrer os i den vestlige verden, fordi at man typisk forbinder kristendom med rigdom. Det har været et vestligt problem, som opleves anderledes i mange andre lande. I Jøjdu Fog Gospel Church, hvor jeg tjente, og hvor Jumin også har været en del af det, oplevede man i 70'erne, at der var et år, at 250.000 mennesker startede med at gå i den kirke. 250.000 mennesker. Forestil jer, at der på et år kom 250.000 mennesker ind i Korsør Pinsekirke. Er det ikke en fuldstændig vanvittig oplevelse? Hvornår skete det i kirkens historie? Det skete det år, hvor de mødtes i et telt i et område, der hed Sodemund. Folk boede i små små hytter, i lærhytter. Korea var på det tidspunkt en af verdens fattigste lande. Folk kæmpede for at få mad hver dag. Der var ikke hospitaler. Der var syge. Der var, vi kan overhovedet ikke forestille os, hvor fattig Korea var i 70'erne. Men alligevel var troen så stærk i det koreanske hjerte, at folk søgte Jesus.
En berømt prædikant, Billy Graham, har et berømt møde på noget, der hedder Yoido Square, hvor der var til et møde 1 million mennesker samlet. 1 million mennesker kom til det møde, og folk vandrede 10 kilometer bare for at komme til den gudstjeneste. Forestil dig, Annelise, hvis du skulle gå fra Slagelse til Korsør for at komme til gudstjeneste i dag. Folk gjorde det, fordi... Og jeg er ikke fordi, at det er et problem, du ikke går. For nu skal du gå. Nej, men folk gjorde det, fordi at troen var stærk i deres hjerte. De havde så meget tro på, at det var Jesus, der var deres herre, og at de vil have så meget. De vil have mere af det. Og lige nu oplever man i Korea, at kirkegangen er dalende grundet, at folk, unge mennesker, siger, vi har ikke brug for det mere. Jeg har ikke brug for kristendommen. Så lige nu i Korea er man ved at finde ud af igen, hvad er det, der gør os kirke, og hvorfor er det er vigtigt for os alle sammen at søge Jesus. Nummer 2 misforståelse, der kan opleves for mange, er, at når man får tro, jeg kunne ikke finde ud af at formulere det, men man har de perfekte følelser. Når man får et hjerte af tro, så lige pludselig kæmper man ikke med frustrationer. Man kæmper ikke med vrede mere. Man bliver ikke træt mere. Man bliver ikke træt af folk mere. Man er altid klar på at lovsynge, tilbede. Man er altid klar. Man skændes aldrig med sin partner. Man bliver aldrig irriteret på dem, man arbejder sammen med, fordi at man er kristen. Man har Jesus i sit hjerte. Så er man er ikke perfekt, men man er der. Jeg er ankommet. Det er et generelt problem, og det kan skabe en frustration, når man vælger at gå i kirke. Men hvorfor kæmper jeg så meget? Hvorfor synes jeg, det er så svært? Hvorfor er jeg ikke bare perfekt? Det er svært. Og til allersidst, at man er på en rejse. Man er på en trosrejse. At folk tror, at man er ankommet. Men man glemmer, at troen, at rejsen, den kristne rejse, at det er en rejse, vi er på. At selv, at når man er i den unge alder af 72, selv hvis man er 39, selv hvis du er 42, så er man på en rejse. Man vandrer imod noget, man er aldrig ankommet. Og vi glemmer det, vi glemmer, at det er en rejse, at det er en vandring, at vi kæmper. Og vi glemmer, at vi stadigvæk kæmper med de dagligdags ting, der sker rundt omkring os hele tiden. At det bliver mig, i stedet for os. At det kommer til at handle om mit liv, i stedet for hvad Jesus har for mig. Det er noget, vi alle sammen kæmper med. Ønsket i dag, det er, at vi kan gå hjem i dag og sige, er der noget, der skal ske lidt anderledes i mit liv? Skal der ske et eller andet? Men husk, at hvis man kan gå hjem i dag og sige, det er Jesus, der bringer os sammen. Det er ham, der er kernen. Det er det, der forbinder. Det er det, der er melen i min chokoladekage. Det er det, man skal bruge til at bringe det hele sammen. Det er Jesus Kristus, som er kernen for alt. Og så kan det være lige meget, om man er en stille stund med Jesus, om man synger og danser, eller hvad man gør, men det er Jesus, der bringer os sammen. Sidste uges internationale gudstjeneste. Den internationale gudstjeneste mindede mig om, hvor vigtigt det er, at vi kan fejre, at der er forskellige måder at gå i kirke på, at vi kan mødes på den der måde. Hvor vigtigt det er, at vi ikke tager det for givet, men hvor fedt det er at være i sådan en situation. Hvor smukt det er, hvor dejligt det er, og hvor rørende det er at samles på den her måde. Hvor essentielt det er for det kristne menneske, at man sammen kan fejre Jesus. Jeg synes, det var så hyggeligt. Jeg synes, det var så smukt. Og det gav mig sådan en energi at sidde sammen på den her måde, som jeg ikke har haft i lang tid, lad os sige det sådan.
Så jeg var bare så glad. Jeg har fundet nogle smukke, fede billeder af Bibel, der hvor der blev læst bibeltekster. Og så Jimmy, der står og smiler. Jeg tror, I danser på det tidspunkt. Men jeg synes bare, det var så fedt. Men hvad er det egentlig, troen den giver os? Hvorfor er det egentlig, den bringer os sammen på den måde, som den gør? Det har jeg fundet nogle bibelvers, som jeg godt vil læse sammen med jer i dag. Troen, først og fremmest, troen giver os liv og frihed. Troen giver os liv og frihed. Lad mig læse fra Efeserbrevet kapitel 2, vers 8-9. Ved Guds nåde er I frelst i kraft af jeres tro på Jesus, på Kristus. Det er ikke jeres egen fortjeneste, men en gave fra Gud. Det er ikke en belønning for gode gerninger, og det er derfor heller ingen, der kan prale af det. Jeg læser videre i vers 10. Gud har gjort os til det, vi er. Vi er skabninger i Jesus Kristus, så vi kan gøre de gode gerninger, som Gud i forvejen har lagt til rette for os. Det er ikke noget, vi gør. Vi kan ikke gøre noget til troen. Vi kan ikke gøre os bedre. Vi kan ikke tjene mere i en kirke. Vi kan ikke give flere penge i en kirke for at tro mere, for at blive bedre, for at blive styrket. Det kan være en del af din vandring med Jesus, men det er ikke noget, der gør os bedre. Var det forfriskende? Var det vigtigt, at vi bliver mindet om, at det er det, der sker herinde, og det er det liv, vi lever, som giver os et liv i frihed? Troen giver os det liv og den frihed til, at vi kan tilgive. Troen giver os styrke til at sige farvel til det, der er sket før i fortiden. Troen giver os styrke til at sige ja til det, der skal ske nu, det, der kommer til at ske, og giver os en tro på, at jeg er ikke bundet af det af min fortid. Jeg har et godt liv. Jeg har en god fremtid, fordi jeg er med Jesus. Jeg har mennesker omkring mig, der elsker mig. Jeg har et godt arbejde. Jeg har nogle gode familie. Jeg har en god kirke. Jeg har en god økonomi. Den ser anderledes ud, men det er også okay, fordi jeg er fri. Troen giver os frihed til at leve. Hvor er det fantastisk at blive mindet om. Livet i frihed. Fordi mange af os, vi ender med at føle os meget bundet af det, der er sket, det, der sker. Men vi glemmer, at vi er frie. Jeg synes, det her var en meget smukt og rammende billede. Det giver os ikke kun en frihed til at håndtere de gange, hvor det er hårdt, men det giver os den frihed til at generelt arbejde i alle mulige forskellige situationer i vores liv, fordi vi er frie, vi har en frihed. Troen giver os en håb og en forventning. Det giver os en håb og en forventning til en fremtid. Jeg læser fra kapitel 1, fra 11, vers 1, Hebræerbrevet, vers 11, vers 1-6. Hvad er tro? Tro er grundlaget for vores håb, en overbevisning om ting, der ikke kan ses. Vi har jo mange vidnesbyrd om den tro, vores forfædre havde. Det er ved tro, at vi forstår, at universet blev på Guds befaling. Den synlige verden blev skabt ud fra den usynlige verden. Abel troede Gud. Derfor var han i stand til at bringe et offer, der var bedre end Kains. Gud accepterede Abels gave og viste derved, at Abel havde et ret forhold til Gud. Abel selv er død, men hans tro er et vidnesbyrd for os endnu en dag, den dag i dag. Enoch troede Gud, derfor blev han taget op til himlen, så han undgik at dø. Ingen kunne finde ham, for Gud havde taget ham til sig. Men inden da havde han fået det vidnesbyrd, at Gud glædede sig over ham. Gud kan kun glæde sig over dem, der har tro, for de, der henvender sig til Gud, må nødvendigvis tro, at han er til, og han belønner dem, der søger ham. Amen. Troen giver os en forhåbning og en forventning. Der sker noget bedre en dag. Den sygdom, jeg kæmper med lige nu, den smerte, jeg har lige nu,
det bliver bedre en dag. I arbejdet på hospice og med andre meget syge mennesker, oplever man en glæde, en forventning, når man ved den rette smertelindring giver det friheden til patienten til at kunne glæde sig, til at være sammen med den familie, man elsker så meget, til at kunne glæde sig til den dag, at man kan møde Jesus, men også at kunne have ro i sin krop til at bare være lige der. Jeg har oplevet mange gange på plejehjemmene, at i de sidste dage af den borgerens liv, at de har haft et behov, et ønske om, at troen skulle styrkes i deres liv, fordi at der var en forventning for det, der nu der kom til at ske. Forventningen, håbet for, forventningen og håbet for os som mennesker, er det, der bæres igennem livet. Hvis vi ikke har noget håb, hvis vi ikke har nogen forventning, så kan man se det på mennesket. Du kan se det i deres øjne, at der mangler noget. Forventningen og håbet og glæden er det, der giver os liv. Det er det, der giver os frihed. Troen er vigtig. Og det minder Hebræerbrevet kapitel 11, vers 1-6 os om. Uden tro er der ikke noget håb og ingen forventning. Vi skal have troen. Vi mangler troen, og det er essentielt for os som kristne. Og til sidst vil jeg gerne læse et ord for Apostlenes Gerninger kapitel 4, vers 32-37, hvor at det vises meget klart, hvad troen gør for os som kristne mennesker. Troen bringer os sammen. Troen bringer os sammen i en enhed. Vi er lige pludselig ikke alene med vores problemer. Vi er lige pludselig ikke alene med vores smerte. Vi er lige pludselig ikke alene med vores ensomhed. Et globalt problem, det er, at voksne mennesker føler sig ensomme. Ensomhed er et kæmpe problem i mange, mange forskellige områder. Mange settings, var jeg ved at sige. Men i mange kulturer overalt er ensomhed et problem. Men troen bringer os sammen. Vi får lyst til at søge mennesker. Vi forstår, at kirke kan ikke gøres alene. Det er en vandring, som vi vandrer sammen. Menighedens fællesskab og Barnabas. Alle de, som var kommet til tro, var i ét hjerte, ét sind, og ingen anså det, de ejede for at være deres personlige ejendom. Alt var fælles sig. Med overbevisende kraft fortalte apostlene om, hvordan Jesus var genopstået fra de døde, og Guds nåde og velsignelse var over dem alle. Ingen manglede noget, for mange af dem, der ejede huse eller ejendom, solgte det og afleverede pengene til apostlerne, som så delte pengene ud til dem, der havde behov for at modtage hjælp. Det var en troende levit, der hed Josef, der var fra Kypern. Apostlerne gav ham tilnavnet Barnabas. Det betyder trøsteren. Han solgte en mark, han havde, og afleveret pengene til apostlerne. Her ses tydeligvis, hvad troen gjorde ved mennesker. Jeg siger ikke, at de skal gå hjem og sælge alt og give pengene til Korsør og Pinsekirke. Nej, men det er et billede af, hvad troen gør. Man har lyst til at søge hinanden. Man har lyst til at komme sammen. Det var ment som en joke. Så I må endelig ikke sælge alt. Men det er et smukt billede af, hvad troen gør. Man søger hinanden. Især i det her samfund, som taler så meget om det individuelle. Jeg skal. Det handler om mig. At det er jo smukt, at den kristne tro minder os om, at troen handler om os. At vi bliver draget ind i os, i stedet for mig. Lige pludselig, hvis jeg ser en person ved siden af mig, der har brug for en bøn, et kram, en snak, så har jeg lyst til det, fordi det handler om os. Jeg synes, at det vestlige samfund, nu når jeg har brugt 16 år i Korea, det jeg virkelig tog med fra det livet i Korea, det er, at koreanerne, de koreanske kristne, var ekstremt gode til os. De var ekstremt gode til os. Og det, jeg er blevet mindet om i livet i Danmark, det er, at vi i Danmark har meget brug for at komme mere væk fra mig og komme mere ind i os. Det er en god og smuk påmindelse, som jeg virkelig oplever, at den vestlige verden skal mindes konstant om, og at man i Asien og Sydamerika, Afrika også, mange afrikanske brødre og søstre, har det
os i sig, som jeg synes, der er fantastisk. Lad os i dag vandre ind i os, i stedet for at komme tilbage til mig. Os, det er så vigtigt. Menighedens fællesskab og troen, der bringer os sammen som kristne. Lad os bede sammen. Og tak Herren for frysepizzaer, lækre pizzaer, som vi nu sammen skal ud. Jeg har købt de bedste pizzaer på markedet. Og hvis I har lyst til at bruge noget tid sammen, så er der varme, dejlige pizza efterfølgende. Kaffe og en god snak. Og så må I have en resterende velsignet søndag. Lad os bede sammen. Kære Gud, vi takker dig for troen. Tak for troen, som bringer os sammen. Tak for glæden ved troen. Tak for troen, som giver os håb i de gange, hvor livet er rigtig barsk. Tak for den tro, der giver os, der giver os et nyt liv. Der giver os lyset i en mørk verden. Gud, der sker mange ting rundt omkring i verden lige nu. I vores egen land, som kan gøre det svært at have tro. Som kan gøre det svært at tro på, at der er en bedre fremtid. Men Gud, vi ved, at din søn, der døde på korset for dig og mig, har givet os håbet, har givet os troen, har givet os glæden og viden om, at det nok skal blive bedre. Vi takker dig, fordi at du er med os hver dag. Vi takker dig, fordi du er med os ikke bare i dag, men fra mandag, hele ugen, mandag til søndag. Vi takker dig, fordi at det er en vandring med dig. At selvom livet kan være svært, selvom vi kan opleve forskellige tider i vores liv, hvor tingene bare er så svært, så takker vi dig, fordi at du er med os. Gud, må du minde os om, at i troen er du med os, hvor end vi går, hvor end vi er, og hvor end vi skal hen. Det takker vi dig for. Lad os tage den her tid i stillhed, hvor vi lytter til musikken, taler med Gud og bliver mindet om, at han er